Hej, mit navn er Anders, og jeg arbejder hos Plantronics, og i dag vil jeg give en hurtig instruktion i Plantronics Blackwire 5200-serien. Plantronics Blackwire 5210 og 5220 er yderst komfortable UC-ledningssæt til PC, Mac og smartphone. I kassen får du Plantronics Blackwire 5200-headsættet og en rejsetaske. Når du skal i gang med at bruge headsættet med din PC eller Mac, anbefaler vi at anvende USB-tilslutningen enten via USB-A eller USB-C-porten. Det sikrer det bedste resultat på både lyd og med softphone. Ønsker du at bruge headsettet med din smartphone eller tablet, skal du benytte 3,5 mm jackkablet. Der er fire knapper på kontrolpanelet på ledningen for nem og hurtig betjening. Volume- og mute-knapper samt besvar og afslut. Dobbeltklik på opkaldsknappen fungerer som genkald til det sidste telefonnummer. Via vores Plantronics Hub software til PC eller til Mac kan du ændre indstillinger på dit headset. Den kan gratis downloades på plantronics.com. Tak fordi du kiggede med, og del gerne videoen.